Hej og velkommen til den her vlog. Ja, i dag der der vil jeg lige vise, hvordan mit liv er. Ja, som I kan se, der er lidt lyst udenfor. Det her det er så mit liv. Noget musik. Ja. Så går vi lige ud på min stormhusværelse. I kan se. Så det er hans værelse. Få lidt det helt overmål til, hvornår jeg kommer tilbage. Jo. Det er en god idé. Så ja, I kan totalt lidt. Oh, what the fuck. Så vi laver lige en video, og jeg ved ikke, hvad den skal handle om. Og ja, den er bare ingenting, jeg kan lide til. Ja. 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 Fordi ja, og det var med fedt, og så fordi min storbror lige blev hacker, så jeg skal vi nok spille GTA, så skal vi bare få ham money. Der kommer lidt ventemusik. Så ja. Men lige om lidt. Okay, 2 sek. I får lidt ventebillede.